Det ligner det ganske rigtigt mesterskabsbilleder, og han kunne simpelthen ikke have fået sig en bedre afslutning, Mike Jensen, ikke engang selvom han selv skulle skrive historien her, var. Nej, så kan vi se, altså det er helt surrealistiske billeder, ikke? Altså vi snakker en kvartfinale, men det viser lidt om, hvor meget det betyder for de her Brøndby-fans. Siger tak til Mike Jensen her, som må være en helt speciel oplevelse. Han scorer ikke ret mange mål, men hvilket mål i det? Jeg fik altså endelig sin drøm til at gå i opfyldelse med en sejr over FC København. Men hvorfor bliver det Brøndby, der avancerer? Men på grund af holdindsatsen. De matchede FC København på fysikken, synes jeg også. Det var måske for ensidigt med Bengtsson, med Rui Gislason. Kom ikke ret meget igennem ind over midten. Jeg synes, Claudemir og Thomas Christensen får ikke taget ansvar på midtbanen. Og prøv lige at se de billeder her. Brøndbys fans, der altså invaderer banen, og det er ikke godt nyt i forhold til klubbens pengekasse. Tror jeg sagtens, der er bøder på vej, og samtidig med nede og provokerer de mange tilrejsende FC København-tilhængere, som altså står her og også er ved at gå ud af deres gode skin, og masser af sikkerhedsvagter på arbejde. Men ham her, han har altså ikke mange frustrationer. Det er kun smil, der er til overs for ham. Og mens vi lige fortsætter med at se de billeder her, og kontrollørerne, der går ned og gør deres arbejde, Jesper, FC København, hvordan kommer de for den her kamp? Det var jo en meget lige kamp. Per, han snakkede tidligt om i anden halvleg, er det en fejl, der skal aflevere den her kamp? Det synes jeg som end ikke, det er, men altså FC København kender heller ikke deres besøgelsestid i dag. De skaber de her 5, 6, 7 chancer på udebane, og det bør være nok til at score et mål. Omvendt må. Ja, nu er det altså desværre ved at gå galt, ser det ud til, nede ved det ene mål. Masser af kastestøds sæder, der bliver kastet frem og tilbage, og flag og romerlys og det hele, og det er desværre rigtig, rigtig kedelige scener det her, og en grim skønhedsplet på ellers en forrygende aften, hvor lidt over 13.000 tilhængere altså fik spænding til det sidste, og de fleste af dem også Brøndby-fans, som vi kan se her. Det er bestemt ikke gode billeder, det her. Jesper, du... Hvis vi ellers lige sådan skal holde, nu går det helt galt, kan jeg se med masser af fans ude bag os, der søger mod udgangene. Og forhåbentlig ikke for meget pres på dem dernede. Det ser rigtig, rigtig skidt ud. Alle presser på for at komme ud, og det kan altså ikke. Der bliver hoppet over banderne og det ene og det andet her. Folk, der ikke vil i slagsmål, og nu invaderer FC Københavns fans, ser det også ud til banen. Og masser af Brøndby-fans, der stormer hernede af. Og vores folk får også lige at vide, at er søgt i sikkerhed dernede, og spillerne også hurtigt væk fra banen, mens politiet altså også indtager hele grønsværen her og forsøger at få styr på det her. Masser af folk også, der bliver lagt ned og anholdelser ser det ud til, mens Brøndbys sikkerhedsvagter også jagter nogle af fansene, der er løbet på banen. Kæmpe tumult her på Brøndby Stadion, og en meget, meget kedelig afslutning på det hele. Og forhåbentlig kommer alle udskat herud fra stadion. Og et efterspil på vej til Brøndby og deres klub, og masser af bøder. Vi så altså også masser af romerlys allerede i løbet af kampen. En skandaløs afslutning. Altså det her har man sjældent set i dansk fodbold også. Altså det minder om noget, som skete for 20 år siden tilbage i England. Altså det bør ikke være muligt det her. Altså man ser børn flygte væk. Klubber her. Men man må også sige, Jesper, altså det første problem opstår jo ved, at de får lov til overhovedet at komme ind på banen, alle de her fans, og gå ned og provokere FC Københavns fans. Jamen det gør det jo. Altså det er altid svært, altså skal vi står ikke i en position herovre, hvor vi kan stå og lægge skyld ind. Vi så med det samme, faktisk bare sekunder før kampen den er slut, ikke, da 2 fans slog ind omkring Sørennes mål, og det er vel egentlig der, det eskalerer, ikke, og der kan man sige, der var det umiddelbart, så det ud som om, der var nok kontrollører bag målet. Og hvis vi lige skal holde de sportslige briller på et øjeblik her, Jesper, du siger, det var en vigtig sejr for Brøndby. Prøv lige at sætte et par ord på, hvorfor den er så vigtig. Jamen først og fremmest, Dan, så var vi lidt overrasket over, dengang vi så startopstillingen, ikke? Altså 3. gang træk, Aue han stiller med de samme 11. Og gør man det, jamen, så borger det for kontinuitet. De holder 0-2 kampe i træk, men det var jo overraskende med de samme 11, fordi de har den her vigtige kamp i Nordsjælland eller i weekenden, og den er altså endnu mere vigtig for dem, kan man sige det, end måske en pokalkamp er. Men altså, det viser også lidt om, hvor vigtig den her proces er for Aue at skabe balance på holdet. Ja, altså også midt i en tid, hvor Brøndby er i gang med en aktieemission og masser af positive signaler herudefra, men det vi ser inde på banen, det er altså kun negative signaler, billeder, som i den grad vil præge nyhedsdækningen
det næste stykke tid, og desværre nok også gå Europa rundt. Politiet, der rykker frem og skubber Brøndby-tilhængerne tilbage ned mod sydenden. Og heldigvis så forlader de, ser det ud til, Grønsværen uden de store politiproblemer, og det der altså skulle have været en kæmpe fest og kæmpe glædelig ting, så ser det altså rigtig, rigtig skidt ud. Og til gengæld optøjer i den anden ende af banen her, FC Københavns fans, der fortsætter deres infight med politiet, mens politiet altså også ligesom prøver at holde dem tilbage fra banen. Jesper, spillerne er kommet ned i omklædningsrummet.